Togelsen. Jamen, jeg hedder Olav, og vi er i Aabybro i DGI-huset. Det vi laver i dag er et arrangement, der hedder Mens vi venter. Og det er egentlig sådan en total julehygge med badminton som ramme. Det her projekt, vi har været med i, det hedder Vi elsker badminton. Og det hører under Bevæg dig for livet. I den her forbindelse har jeg haft fornøjelsen af at være inde til en workshop med Bevæg dig for livet, hvor vi har hørt lidt om, hvordan man kan både promovere sin forening og hvordan man kommunikerer ordentligt. Og så samtidig så har vi fået en pose penge, som vi har kunnet bruge på et arrangement eller på et eller andet, der har med udbredelse af badminton at gøre. Det vi tager med os fra workshoppen derinde er især det her med ekstern kommunikation. Vi har haft en Facebook-side og har brugt den sådan sporadisk. Men nu efter at have været til workshop, så synes jeg, der er lidt andre boller på suppen allerede, og der er også noget potentiale, som skal udnyttes. Og så nummer to ting, vil jeg sige, er den her med at opsøge det der vidensdeling. Fordi der ligger rigtig meget ude i de andre foreninger, og det kommer man ind og finder ud af der. Yes, alle sammen! I må godt lige sætte jer ned. Altså efter at have været med i Vi elsker badminton, så er det, ja, hvad skal man sige, blevet væsentligt nemmere at gå til. Facebook også, og ja, hvad skal man sige, vi har jo snakket lidt om sådan, hvordan man så kommunikerer og sådan med at være klar i sit formål, og det er egentlig noget af det, der har ændret en lille smule for vores tilgang. Også det her med for eksempel at dele sedler ud. Nu bliver der slået op på Facebook, og der bliver delt sedler ud, hvor formålet gerne skulle være klart, og man er sådan, okay, vi har gjort os nogle tanker inden. Det var netop noget af det, vi snakkede om på workshoppen der, at nogle gange så har man ikke helt de tanker på plads bag det. Hvad er det, man vil opnå med det arrangement, man laver? Så det kan jeg godt se, der har vi lidt mere plads at bevæge os på.